God aften. Så klokken 6:15 igen. TV-avisen er ikke helt færdig nu. Der var ikke mange nyheder fra Ukraine, men sådan er det altså. Hvor længere tid der går, hvor mindre nyheder kommer der, hvis der ikke sker sådan noget specielt. Selvom der er bombardementer, tusindvis af bombardementer hver dag, jamen så kommer det altså ikke i nyhederne mere. Nu snakker jeg om Danmarks Radio. Men det er så dag 59 i dag. Dag 59 dage siden, at Rusland invaderede Ukraine, så Europa er også blevet forandret på mange måneder jo. EU har jo lavet sanktionspakker, jeg ved ikke om det er femte eller sjette gang, de vil lave nu. Det fortsætter det jo nok med. Og alle statsledere og statsministerpræsidenter i Europa, EU-landet har jo fordømt det. Lige bortset fra i Serbien, men de er jo ikke medlem af EU. Jo. Men dag 59, men det er jo nok den hovednyheden i dag, er, at der er en eller anden russisk stor general, der har sagt noget om, at de godt kunne tænke sig at invadere det sydlige del af Ukraine, så de kan komme hen til Moldavia. Der er så en lille udbryder republik. Sådan en lang, tynd, ligesom Langeland-agtig, sådan en lang, tynd landstykke, som er pro-russisk. Og der har vist været nogle soldater, det kunne de måske godt tænke sig at lige have for middag. Så men russerne har jo store problemer i Ukraine, fordi de har jo tabt, ja, og for sig selv siger de over 20.000 soldater. Og mange, mange tusind køretøjer, der de hver dag udgiver det ukrainske forsvar. De udgiver sådan nogle lister. Hvor mange der er dræbt, og hvor mange fly og sådan noget. Jeg har ikke filmet dem. Det har jeg ikke, fordi den her video, det er ikke en nyhedsudsendelse. Nej, den her video, det er mig som YouTuber, hvordan jeg laver med den krig her i Ukraine. Jo. Selvfølgelig også snakke om, hvad der foregår. Men jeg sidder altså også og laver andet, det er helt med vilje. Fordi jeg har ikke lyst til at følge med den krig hver dag, time på time. Jeg har siddet hele dagen og kigget på gamevideo. Om sådan et online space-spil, der hedder Star Citizen. Jeg har lige prøvet at finde ud af, hvordan man skal mine og sådan noget. Så jeg er ved at kigge noget video, hvordan man gør det. Men jeg kan ikke komme til det, fordi jeg kan komme online. Nej, jeg skal købe sådan en minibil. Det koster altså bare 600 kroner. Det er ikke lige det, videoen handler om. Men det er sådan, jeg er mere sådan lige optaget lige nu. Nej, den her minibil koster næsten $94. Det er så over 600 kroner. Men nu er det også lidt specielt spil, så jeg sidder altså ikke og kigger på nyheder fra Ukraine hele dagen. Og det er også med vilje, fordi jeg har ikke lyst til at have det i mit hoved hele tiden, jo. Jeg er selvfølgelig med Ukraine. Jeg håber, den krig stopper. Men der har jo været krig dernede i 8 år, jo. Der har været krig dernede i Donetsk og Donbass, de områder. Der har altså været krig i 8 år. Det hedder også Europas glemte krig, og det kan blive igen. Hvis russerne kører ned til det område der, østpå, og så kæmper de videre dernede, det kan de jo gøre i flere år, jo. Nej, det er Moldavia, den grønne her. Det gule her, det er Ukraine her. Det er Kiev, der ligger her. Og det er den der Lviv der, man hører om, hvor Danmarks Radio har haft korrespondenter. Det er så den grænsen til Polen, den der motorvej E40 her. Jeg kan ikke udtale P-R-I-Z-D-M-Y, Przemyśl eller sådan noget. Men det grønne her, det er et land, det hedder Moldova, men de her så lande hedder altså ikke det samme på dansk, det hedder Moldavien hedder det på dansk, men jeg tænker jo på det som engelsk, jeg følger en masse ting for Moldavia. Og det hedder Moldovien på dansk, eller Moldavia, ligesom Ungarn, det hedder så ikke Ungarn på, det hedder Hungary, og det hedder Romania. Og det der, det er Ungarn. Nå, det er Bulgarien.
Nej, det her Bulgarien hernede, og det er så Rumænien her. Og det er Ungarn, det er Hungary. Ligesom at være Hungary. Og det er Slovenien, Slovakia. Og det er Polen, det er Polen. Og Hvide Rusland, det hedder Belarus. Og Ukraine. Men her, der er sådan et langt stykke her. Det kan så godt være, at det er det stykke der på den anden side af floden her. Det hedder Transnistrien eller sådan noget, mærke det noget. Godt se, der går en flod her. Og der er sådan et langt stykke her, som er sådan udbrydere, der gerne vil være en del af Rusland. Og hvis der ligger Odessa ligger her, så kan godt se Moldavia, eller Moldova, nu kan jeg ikke engang huske. Moldova ligger meget, meget tæt på Odessa jo. Så du kan også se, hvis russerne har tænkt sig at angribe her, Odessa, så er der så ikke langt derop til. Og få det der lille stykke af Moldavien væk er med. Og så tager de måske også, så bliver de næsten nødt til at tage det område her. Det er jo meget nemt, at se, det er vand, der går ind her. Altså jeg har 200 sekunder med det kamera, så skal jeg så til at optage med det her kamera. Og det her er ikke så tydeligt. Det er kort 226. Nej, der er bare sådan en lille landtang. En lille bitte stykke land. Men russerne har som sagt store problemer. Nej, det er så Moldavien her. Du kan godt se, at det er sådan noget mose noget. Der er sådan noget vand her. Så det er faktisk, hvis de skal til at angribe Odessa, jamen så er de jo næsten der. I ikke tid, ikke Transylvanien, nu er jeg ikke engang Transnistrien, jeg kan ikke engang udtale det. Ja, Transnistrien eller sådan noget mærkeligt. Altså Transnistrien, det er noget andet, det er fra Tintin. Der er en eller anden historie i Tintin, der er noget med Transnistrien eller sådan noget. Eller er der et land, der hedder Transnistrien, men det er ikke, det er, nej, Transylvanien. Ej, det er noget vrøv, jeg siger. Der er en historie i Tintin, noget med Transylvanien. Men det er ikke noget med det her. Det her Transnistrien. Det er sådan en landstrib, der ligger der på den side af den flod, tror jeg. Og du kan også se, der er meget lille, ja, nu filmer jeg helt, der er meget lille land om det her Odessa. Der er et meget lille landområde her. Og det er det her, det er det sydlige, det er det her område, der går mere syd. Altså kort 227 fortsætter sig her. Og der er så grænsen til, ja, det er så Rumænien her. Det der, det er Moldavia, går ned der, så er der grænsen mere sydpå der, går ned til Rumænien. Jeg har kigget på det her før, det er så meget mærkeligt, masser med sump og sådan noget. Man kan godt sejle ind der med en gummibåd med motor, og ligger sig rundt, det er sådan en sumpet delta, sumpdelta. Der er sådan en indlandssø her, kan man godt sejle rundt med gummibåd til, der er nok nede rimelig mange myg, det er sådan en kæmpe sumperbrød her. Og der ligger en flod her også. Så det kan man godt køre ned med en bil, og så skal man have sådan en stor gummibåd med i. Men lad os, jeg skal lige have et glas cola, eller et tår cola, jeg er også tørstig. Jo, altså det her video. Det handler selvfølgelig om Ukraine, men det handler selvfølgelig også om, hvordan det påvirker mit liv og Danmark og sådan noget, og flygtninge og sådan. Men der er ikke kommet de der flere hundrede tusind. Der er ikke kommet flere hundrede tusind nu. Yes, jeg må lige finde ud af, hvor den skal ind her nu. Vi skal videre der. Så er der området med gravsteder ved Mariupol, de vokser. Det er klart, der er flere og flere dør. Og russerne, de er jo travlt med at rydde op. Ja, snart 5,2 millioner. 5,2 millioner samlet og flygtet. Kampene fortsætter med Mariupol. Snart 23.500. Yes, jeg bruger altså det samme tekst i videoen, fordi det er nu klokken snart 7 aften, og jeg har lavet mange videoer i dag, og jeg er træt, og jeg sover ikke nok om natten, fordi det bliver meget sent, når jeg sover. Fordi
fordi jeg ligger og ser YouTube-video nu. Jeg var også i gang med at se Star Trek. Nej, der har vi Moldova igen. Moldova eller Moldavien. Der er sådan Transnistrien, der er sådan et tyndt område her, som russerne godt vil have her. Og du kan også se, at de er sådan rimelig tæt på der. De er dernede Krimhalvøen, som de besatte i 2014. Jo. Og her er de der Donetsk, og jeg kan altså ikke huske de mærkelige navne. Altså, jeg kan ikke huske navne. Kiev ligger her. Bare lige husk, Ukraine er jo kæmpe land. Der er jo så nærmest 2.000 km her. 2.000 km. Og over 1.000 km på den anden led, så der er så, Ukraine er så et kæmpe, kæmpe land, jo. Nej, det kan man jo så godt forestille sig, hvis de har tænkt sig at rykke mod Odessa den vej her. Og så få besat den der lille sydlige del her. Som sagt, der er den der, der er sådan en ordentlig indsø, hvad hedder sådan en bugt ind. Så har de jo helt Sortehavet, hvis de tager og få det der landstykke med her, og så få det stykke med også, så har de hele Sortehavet og hele kysten, og det er jo så Rusland også her. Så har de adgang til hele Sortehavet plus et langt stykke op her ind i Ukraine, og omdæmmet så nærmest. Det kan godt være, at de vil det. Yes, kampene fortsætter med Mariupol. Det er det der stålværk, som er omringet nu. Der står, Rusland ønsker at opnå kontrol af de sydlige Ukraine. Rusland vil forsøge at råbe det sydlige Ukraine, således at Rusland har adgang til Transnistrien. Altså, jeg kan ikke udtale de navn der. Transnistrien. En pro-russisk løsrivelsesregion i Moldova, siger den russiske general Rostam Minikajev. Zelensky, Ukrains præsident, siger, at det beviser, at den russiske invasion i Ukraine blotter begyndelsen. Moldovas udenrigsministerium, som er meget bekymret, har indkaldt Ruslands ambassadør til samtale. Ukrains premierminister, vi vinder krigen snart. Ukraine vil stå tilbage som den sejrende part i krigen, og det vil ske meget snart, siger Ukrains premierminister, Denis Shmyhal. Denis Shmyhal. Ej, det tvivler jeg på. Jeg tror ikke, desværre ikke, Ukraine kommer til nok sådan i længden til at vende krigen mod en supermagt Rusland. Det var da simpelthen lidt mærkeligt, at et lille land kan vinde over en supermagt. Det tvivler jeg på. Fordi Rusland har flere hundrede tusind soldater, de kan jo blive ved med at sende ned, jo. Men snart 5,2 millioner flygtninge. Altså, det stiger altså stadig meget, meget voldsomt, selvom der er også mange, der rejser den anden vej ind i den østlige del her, og den vestlige del. Og du ser bare, der er så også mange der. Der er 440.000 i Moldavia, Moldova, eller jeg ved ikke, hvad man siger, Moldavia eller Moldovia, og 410.000 i Rumænien, 500.000 til Ungarn. Der er så også mange mennesker. 500.000 mennesker, der lige kommet under Ungarns grænse her. Og næsten lige så mange til Moldova der. Det er jo fordi, det er jo sådan rimelig tæt på deres hjemland her. Men de skal nok rykke videre ind i sikkerhed i et EU-land. Det er jo bedre for dem at komme videre til Rumænien, end at være der. Moldova er jo ikke noget EU-land og heller ikke medlem af NATO. Så de skal nok rykke, hvis Rusland begynder at rykke den vej, de bliver nok nødt til at flygte videre ind i Rumænien. Og komme ind der, så der kommer nok rigtig mange den vej snart. Det er altså bedre der at være i Rumænien, fordi det er et EU-land, og plus det er et NATO-land. Fordi NATO kommer altså ikke, hvis Rusland invaderer hele Moldavien her. Det kan også godt være, at de slet ikke nøjes bare med den der udbryderrepublik. Det kan da godt være, at de tager hele Moldavien. Hvorfor skulle de ikke gøre det? Så kunne de jo have hele det sydlige Rusland plus Moldavien her. Og have det hele sydlige Rusland.
Det kunne de selvfølgelig også gøre. Yes, det finder vi ud af, hvad det gør, men jeg tror godt, at det godt kan udvikle sig til, sådan en krig mellem NATO og Rusland. På et tidspunkt, på et tidspunkt sker der et eller andet mærkeligt, enten at Rusland er ved at tabe, fordi USA nu, de sender jo helt åbenlyst, sender de jo tunge våben, artilleri og alt muligt, og 10.000 vis, flere hundrede tusind granater til sådan nogle artillerikanoner, kanoner og sådan noget, og tunge tanks og sådan noget. Så de får mere og mere tunge våben nu, de næste par dage og uger, Ukraine jo. Fra specielt USA jo, åbenligt amerikanske præsident går helt åben ud og siger, nu sender vi sender 150.000 granater og 25.000 missilesystemer og 60.000 af dem og helikopter og alt muligt. Så det er jo tunge våben, de sender jo til Ukraine, altså som artilleri, tungt artilleri og tanks og helikopter og sådan noget. Så det er jo så næsten det eneste, de ikke sender, det er så sådan nogle jægerfly. De sender også droner, altså sådan nogle droner der med missiler, de er altså rimelig heftige. Sådan nogle fjernstyrede droner der med missilesystemer, som de kan ligge og flyve rundt. Der er også ukrainske soldater i England og andre steder sikkert, de skal lære at køre de der tanks og bruge de ting. Så vi laver bare en video i morgen. Jeg vil gå i seng igen.